بسم الله الرحمن الرحيم. وأتيت يا خير الشهور تهدي أماتين السرور تهدي على لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum til muslimerne og hej til ikke-muslimerne. Jeg vil lige først gå lidt længere tilbage til vores bedste eksempel, profet Muhammed, fred være med ham, som var en mand, som har skabt retfærdighed og barmhjertighed til sit folk, og så videreført det, som er et budskab fra Gud. Og det her budskab, og før han kom med det her budskab, så levede de i et samfund, hvor der var masser af undertrykkelse, der hvor kvinderne blev set som nogle dyr, og slaverne havde ingen rettigheder, og menneskerne generelt set havde ingen rettigheder. Så kom profeten Muhammed og gav kvinder deres rettigheder, slaver deres rettigheder, og selv dyrene fik deres rettigheder. Og det her budskab blev spredt rundt omkring hele verden, og der er gået 1431 år, og det her islam er blevet spredt hen over til os. Så derfor har vi fået det her budskab, som vi er muslimer, og vi mener, at det er sandhed. Og vi mener det her, hvor Gud han siger i Koranen, når der opstår grupper blandt jer, der kalder til det gode og forbyder det onde. Så det er derfor, vi mener, at gode er islam, og alt det onde, det er, der ikke er fra islam. Det vil sige, et eksempel kan være de menneskeskabte lovregler. Så mener vi, at en af grenene af de menneskeskabte lovregler, det er det, der flyder rundt omkring Danmark og rundt omkring hele verden. Det er for eksempel alkohol og indbrud osv., som en af problemerne i Tingbjerg. Formålet med sharia-zonen, det er, ligesom for eksempel, der er masser af folk, der har henvendt til os, at de gerne vil have fred i Tingbjerg. Det vil sige, de har set masser af indbrud i Tingbjerg. Masser af kriminalitet, den stiger i Tingbjerg. Så derfor vil de især emnet om indbrud, som de ser hver dag, der kommer folk over til os. Der kommer flere folk ned i torvet, har sagt, at de har mistet deres guld, fordi der har været indbrud hjemme hos dem. Eller folk, der har henvendt til os, hvor de har sagt, at de har mistet bærbar osv. Så derfor vil vi, den her gruppe, som er kaldet.com, patruljere om morgen og om aftenen, gå rundt og holde øje med området, så vi alle sammen føler sig trygge, vi alle sammen har det godt, og generelt set, vi alle sammen har det retfærdigt i Tingbjerg. Og det, vi bruger ligesom at henvende os til, det er for eksempel islam, er det, der er løsningen, fordi vi har set i Spanien for eksempel, hvor islam havde været styret 800 år i Spanien. Og vi har set for eksempel, selv danske historikere fortæller, at selv de kristne og jøder vil ikke længere leve i deres egen land, men vil leve under islamisk stat, fordi de så retfærdighed og barmhjertighed under islamisk stat, fordi deres liv og deres ejendom blev beskyttet, og de selv, at muslimerne betaler 2,5% zakat under islamisk styre, hvor ikke-muslimer skal betale mindre i det. Og det er et retfærdigt system, som vi gerne vil have i dag. Der er sådan 3 slags mennesker, der tænker. Folk, som ligesom tænker generelt, så er der folk, der tænker dybt, så er der folk, der tænker, hvor de belyser tingene. Og vi mener muslimer, det er nummer 3, de der vil belyse deres ting og linker det med det, de tror på. Det vil sige, at hver gang vi kigger, så ser vi realiteten, og så studerer vi realiteten, og så linker det med vores tro. For eksempel, når vi linker det, hvis vi studerer realiteten, så ser vi, hvordan resultaterne og statistikker viser, hvordan Danmark ser ud. Så ser vi for eksempel de her problemer, som vi gerne vil bekæmpe i Tingbjerg. Det er for eksempel alkohol, vi har hårde stoffer og generelt set kriminalitet. Hvis vi kigger for eksempel statistikker, så viser, at alkohol op imod 300.000 danske borgere er registreret som alkoholikere, og 500.000 har et alkoholmisbrug. Og omkring 350.000 danske borgere mellem 18 til 65 år anslås som lider af angst. Og hvis vi kigger for eksempel en Lisa Råbæk Olsen, som står bag en undersøgelse, der viser, at hele 87% med depressioner ikke får lægehjælp. Og den her blev vist i Nyhedsavisen 27. februar 2007. Og så hvis vi længere går ned og kigger, for eksempel i 2003, var der omkring 17.109 indlæggelser på behandlingsafdelingen med en alkoholsrelateret diagnose i lille Danmark. Og det er rigtig mange i et år. Og hvis man kigger for eksempel i lille Danmark, så dør der omkring 10 daglige mennesker i gennemsnit på grund af alkoholrelaterede lidelser ifølge Sundhedsstyrelsen. Og det blev vist i TV2-nyhederne 28. september 2006. Og vi ser for eksempel 315 mennesker, de forlader jorden her i Europa. 315 mennesker, stort set på grund af alkoholmisbrug.
Og det svarer til 115.000 mennesker om året. Og det blev vist i BT 14. juli 2006. Og det er ikke vores kilder, det er jeres egen kilder, der viser det her. Og vi ser for eksempel hårstoffer, som det er en af os, det vi vil gerne bekæmpe i Tingbjerg. Det viser, at gennemsnitligt dør der 3 danskere dagligt af på grund af stofmisbrug. Og de fleste af dem, det er unge mennesker på 20'erne. Og det er det, vi mener for eksempel. Det vi vil ikke have i Tingbjerg. Vi vil gerne have det her område beskyttet for alle de her hårde stoffer. Og for eksempel metadon. Metadon er et stof, der gør sådan, som lægerne giver til ligesom at stof til at tage de hårde stoffer, det trængen falder ned. Og det er for eksempel 44% af de folk dør på grund af forgiftnings- og dødsoverfald og alle de her narkomaner. Og det blev nævnt i nyhedsavisen i november 2006. Og for eksempel, hvis vi kigger for eksempel, i dag er der mange folk, der ligesom definerer lykke. Hvad er lykke for noget? Vi muslimer, vi definerer lykke, det er, at vi adlyder Gud alene og opnår hans tilfredshed. For eksempel her i demokrati, her for eksempel kapitalistiske verden, de definerer lykke, det er optimal kropsnydelse. Og hvis vi kigger for eksempel, der var en organisation, der hedder The Happy Planet, som er forskere i lykke. De forklarer, i juli 2006 offentliggjorde organisationen en undersøgelse om lykkeligheden i al verden. For eksempel, det blev der nævnt, for eksempel Egypten, Tyrkiet, Syrien, Palæstina, Marokko, Malaysia og Yemen, langt lykkeligere end vestlige lande, som for eksempel USA, Storbritannien, Danmark, Norge og Frankrig. Danmark lå helt nede på 99. plads, og Storbritannien lå på 108. 8. plads, og USA lå helt nede på 150. plads. Og der var en anden artikel, der viser, at Palæstina slår Danmark i lykke. Det vil sige, at palæstinensiske folk er mere lykkeligere end det danske befolkning. Og vi ser Palæstina, for eksempel, de har haft tortur og undertrykkelse og krig mod dem i 60 år, men alligevel føler de sig lykkeligere end danske borgere, som man skulle tro, at det var de mest top 10-5, der har de mest ressourcer og det rigeste land, og har det godt, og frihed og ytringsfrihed osv., men alligevel har det ikke godt her i Danmark. Så derfor mener vi, at Danmark har brug for islam, og det islam vil give dem løsning. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum til mine kære brødre og søstre, og hej til ikke muslimer. For det første vil jeg gerne understrege, at Kaldet.com er ikke et voldelig gruppe, som vi har hørt i de diverse medier. Kaldet.com er opstået på grund af profet sallallahu alaihi wasallam sagde en hadith, en udtalelse fra profet sallallahu alaihi wasallam, med fred velsignelse at være med, at når jeg siger noget forkert, når jeg siger noget korruption, og det her korruption, det er, hvis vi definerer korruption, det er for eksempel pornografi. Når vi definerer korruption igen, det kan være for eksempel alkohol, stoffer og indbrud og kriminalitet og forskellige andre ting. Og profet sallallahu alaihi wasallam har sagt, når I ser disse ting, så ændrer det med jeres hænder. Men hvis I ikke kan, så tal ud. Det betyder at sige imod det med jeres tunger. Men hvis I ikke kan det, så er det mindste had i jeres hjerte. Og vi som muslimer, vi ser disse korruption for eksempel i Tingbjerg og andre steder i Danmark. Men problemet er, at vi kan ikke ændre med vores hænder, medmindre vi har autoritetet, medmindre muslimerne styrer landet, eller styrer selve området. Og den anden stadie er, så profet sallallahu alaihi wasallam så talt imod det. Og nu om dagen, vi kan godt, Allah subhanahu wa ta'ala velsigner os med vores tunger, at vi kan tale imod de her korruption. At vi kan sige, hey, hør her, person, en kvinde eller en mand, at det her, det er forkert. Islam har alternativ. Islam fortæller det her. Og det er det, så vi Kaldet.com opstået, fordi vi vil gerne give befolkningen et alternativ. Vi vil ikke have, at befolkningen skal leve i mørket. Vi vil have, at befolkningen skal leve i lyset. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koran, jeg citerer verset meningsmæssigt, o I muslimer, opfyld jeres pagter. Så derfor, vores liv og ejendom er beskyttet, indtil dem bliver krænket. Men dette situation gælder ikke til alle de andre muslimer i verden, såsom Afghanistan, Irak, Somalia og andre steder i verden, hvor deres liv og ejendom er blevet krænket, så derfor er de blevet forpligtet til at beskytte dem selv. Vi som muslimer, vi er ikke forrædere. Egenskab for muslim, eller attribut for en muslim, er ikke, at vi forræder folk. Fordi profet sallallahu alaihi wasallam sagde, en forræder, han vil ikke dufte til paradiset på dommens dag. Så derfor vi muslimer, vi vil aldrig forræde nogen, med mindre vores liv og ejendom bliver krænket. Assalamu alaikum til muslimerne, og hej til ikke muslimer. Lad os forestille os, hvis vi fik islamisk stat i et land. Det første man gør, man får oprettet
en økonomisk stabilitet. Det vil sige ingen fattigdom, og man dækker enhver individs behov. Det vil sige mad på bordet, tøj på kroppen og tag over hovedet. Og når man har fået lavet det, og muslimer har implementeret sharia både indrigs og udenrigs i det her land og får sikkerhed, stabilitet, så hvad er det man gør? Hvis en person gør, eller han stjæler eksempelvis noget vare, så har dommerne lavet nogle betingelser ifølge den islamiske værdier og lovgivning. Og det er, jeg kan lige påminde, hvad kan det være. For eksempelvis, hvis han stjæler en værdi, som svarer til lavere end en fjerdedel af en dinar, så kan man ikke hugge hans hånd af. Det er et eksempel. Hvis en person, for eksempelvis, han stjæler fra den offentlige sted, kan man heller ikke hugge hans hånd af. Hvis en person stjæler ikke tilladt ting, såsom alkohol eller svinekød, eller de ting, som muslimer kan ikke indtage eller bruge, hvis han stjæler en af de her varer, så kan man heller ikke hugge hans hånd af. Hvis en person stjæler fra en privat sted og gør det hemmeligt, imens han stjæler det, så kan man, hvis han gør det eksempelvis, hvis han ikke gør det, så kan man heller ikke hugge hans hånd af. Og hvis for eksempelvis spørger man en person, det basale behov er den blevet dækket, hvis den ikke er dækket for eksempelvis, så kan man heller ikke hugge hans hånd af. Det var nogle af betingelserne, som jeg prøvede ligesom at give jer. Der er mange flere endnu. Det vil sige, før man overhovedet tænker over, at ens hånd skal hugges af, skal man gennemgå alle de her betingelser. Og der er flere endnu, som jeg lige har sagt før. Lad os bare kigge på den islamiske stat, der har været i 1300 år. Man har haft den islamiske historiske statistikker, der viser os, at i 1300 år har der kun været 200 sager, hvor man har kottet hænderne af. Det svarer til, at kriminalitet og er blevet formindsket rigtig meget. Og det svarer til måske et par sager om året, måske mindre end det. Og det viser sig, at hvis man har fået det her økonomisk stabilitet i et land, så kan man indføre det her straffesystem fuldt ud. Og det kan man gøre, når man har de her staten oprettet med de her kriterier. Ellers kan man ikke gøre det, fordi vi muslimer har ikke magten, for eksempelvis i landet i Danmark, vi har ikke autoritet, vi har ikke sikkerhed, så vi kan ikke gøre de her ting. Men får vi det, inshallah ta'ala, vil vi, med Allahs vilje, vil vi, inshallah, implementere de her lov, når vi har fået økonomisk stabilitet, og fået hungersnød og fattigdom fjernet, og alt det undertrykkelse som mennesker bliver, som vi har. Det bliver alt fjernet. Så kan man få det her implementeret, inshallah. Vesten praler jo med, at man godt kan være uenig, og at der skal være plads til uenigheder. Men er det tilfældet? For lige så snart en muslim han kommer med løsning på problemet, så bliver han afvist eller kaldt øgenavne såsom ekstremist. Jeg troede, at der var ytringsfrihed for alle i dette samfund, hvilket ikke er tilfældet. Vi som værende muslimer lever som andenrangsborgere i dette samfund, hvor det at være muslim er lige med kriminel. Men det er sådan, at vi ikke ytrer os, fordi der er ytringsfrihed her i landet, men fordi at vores profet beordrer os at sige sandheden, hvor end vi er. Og det agter vi at gøre, om det så koster os straf eller livet. Og lad mig lige sige det, at der er ingen steder i verden, hvor der er en islamisk stat. Der er ingen steder, hvor der styres med Allah subhanahu wa ta'alas lovgivning. Hverken i Saudi-Arabien eller for den sags skyld i Iran. Og lad mig vende og dreje dine spørgsmål. Hvad laver Danmark i muslimsk land? Det er sådan, at Danmark har styrker i mere end 5 muslimsk land. Og når der er en rapport, der viser, at muslimerne ikke ønsker besættelsesmagten, og det er sådan, at vi ikke har tænkt os at flytte ud, før de danske soldater forlader muslimsk land, og der bliver implementeret sharia-lovgivning derover. Der er et sjovt koncept blandt folket, hvilket påpeger, at det land, man lever i, de lov og regler skal man adlyde. Betyder det så, at hvis jeg befinder mig i junglen, så skal jeg adlyde junglereglerne?
Jeg vil starte med at sige, at det passer ikke. Vi er 1,6 milliarder muslimer rundt omkring hele verden. Og enhver muslim, han accepterer Koranen som sin lovgivningskilde. Og det er en del af Koranen, det er sharia. Så derfor er vi 1,6 milliarder muslimer. Så for argumentens skyld, lad os sige, at vi er få. Men stadigvæk, når man kigger på selve den kald, for eksempel, lad os give den eksempel, lederen af Al-Qaida. Den mand, som Sheikh Osama bin Laden, han var en mand, og han rystede hele de store 2 supermagter i hans tid, som England og USA. Og sammen det bedste eksempel, vi har, profet Muhammed, fred være med ham, som rystede på hans tidspunkt 2 kæmpe store magter, romerne og perserne. Og vi har for eksempel Imam Ahmad al-Awlaki. Han har rystet hele den vestlige fundament, og det er en mand, vi snakker om. Og vi snakker om for eksempel, en mand, han brændte sig selv i Tunesien, og hele Tunesiens regering der faldt, og i Egypten, og nu i Yemen, og nu snakker vi om i Syrien og i Libyen. Det vil medierne påstår, at det er få mennesker. Men i forhold til, hvis man kigger de mennesker, som jeg har nævnt før, for eksempel Nelson Mandela, som var en person, der kom i fængsel i 33 år. Og der er ikke nogen, der havde regnet med, at når han vil komme ud, så vil han blive præsident i den land, han kom i fængsel i. Så derfor vil jeg opfordre, at det er ikke selve, hvor mange mennesker man er. Når vi kigger rundt omkring, den her kald, det er ikke kun i Danmark. Det er en kald, global kald, som rundt omkring hele verden vil have. Og især i den muslimske verden, hvor de kalder og leder efter og stræber efter, for at få det her islamiske stat.